Siden 2014 har der i Sønderborg været arbejdet på at opnå position som målby for en etape af verdens største cykelløb Tour de France, Nord- og Vestturen fik Grand Départ i Danmark. Det er blevet en realitet i 2022. DK Syd har talt med Sønderborgs borgmester Erik Lauritsen om beslutningsproces, tilblivelse og gennemførelse af Tour de France Sønderjylland den 3. juli 2022, der som tilsigtet har fået status som den gule folkefest. Samtalen er krydret med tv-optagelser fra stemningen på dagen i Sønderborg, samt fotos fra folkefesten. Hvad skal du høre, Jonas? Jeg har så mange gode idéer. Hej, mit navn er Pernille Villadsen. Der læste jeg historie på SDU i Odense og trængte virkelig til at komme ud og opleve virkeligheden uden for universitetets mure. Jeg har altid været meget optaget af, hvordan man formidler og fortæller historier igennem visuelle medier. Så derfor søgte jeg om praktik her hos DK Syd. Min hovedopgave blev at stå for den historiske research til en stor temaserie. Men det specielle ved DK Syd, det er deres åbenhed over for kreativitet og gode idéer. Så selvom jeg faktisk aldrig havde prøvet det før, fik jeg også lov til at tilrettelægge, optage og redigere mine egne udsendelser. Og altså føre mine idéer ud i virkeligheden. Så ikke nok med, at jeg fik afprøvet og styrket mine kompetencer, som jeg havde tillært mig igennem universitetet, så fik jeg altså også afprøvet nye teknikker og nye metoder. Lige her midt i Sønderborg, der ligger den her smukke, gamle, gule bygning. Og sidst men ikke mindst, så lærte jeg, hvad en hverdag vil sige på en arbejdsplads. Kom med. Og det tør jeg godt at påstå, at man ikke kan læse sig til i studiebøgerne. Så går du lige nu og overvejer en praktik i løbet af din kandidatuddannelse, og brænder du også for de spændende historier, man kan fortælle igennem tv-mediet, så synes jeg, at du skal have DK Syd med i den overvejelse. De har i hvert fald min varmeste anbefaling.